Vi står her med cheftræneren Kim Christensen efter sæsonpremieren derinde. Det er lidt mod oprykkerne for Aalborg Freja. Kim, vi kommer faktisk fint ud til første halvleg. Går så lidt død og giver dem lidt for meget initiativ. Hvordan ser du den? Ja, det synes jeg, det er rigtig beskrevet første halvleg. Jeg kan godt savne, at vi investerer lidt mere i første halvleg. Både i nærkampe, anden bolde, dueller generelt. Lidt mere vildskab. Hvorimod, hvor jeg synes, anden halvleg har lige rost dem for det også. Jeg synes, der investerer vi det, vi kan forvente og forlange. Der bliver virkelig gået til den, og vi får lagt et rigtig godt tryk på dem i anden halvleg. Og det er klart på baggrund af hele kampen, fordi første halvleg er egentlig meget lige med chancer i begge ender, hvorimod anden halvleg, der i hvert fald den sidste halve time, bliver et stort powerplay med deres mål. Så der vil vi gerne selvfølgelig gerne have haft de tre point. Så det er det eneste, vi lige manglede, det var en scoring. Ja, vi har fantastisk mange chancer i anden halvleg, og skal også lukke kampen inden da. Alligevel så ender det med, at de faktisk får en god mulighed for at lukke kampen, men Kasper Nansen han hiver en fremragende redning, to fremragende redninger ned i nettet. Hvordan ser du hans præstation anden i dag? Ja, men det var som du siger, rigtig godt. Han startede lidt usikkert med et par gange, hvor han taber den, men efter det, der stod han upåklageligt. Og ja, det er jo det, der er fodbold, at man holder ikke de andre fra chancer, og de havde en kæmpe chance i anden halvleg, der hvor vi glade for, at Kasper han stod derinde. Vi får 1-1 heroppe, selvom vi skulle have vundet. Det gør vel, at man bliver lidt fortrøstningsfuld i forhold til næste kamp mod Holstebro, der lige har vundet 2-0, mener det er, mod Aalborg i dag. Ja, det ved jeg ikke. Vi vil som sagt gerne have haft 3 point. Jeg synes også, vi har spillet til det, så det er nok mere spillet, og de muligheder, vi kreerer, der gør, at vi selvfølgelig er fortrøstningsfulde og klar til næste kamp. Men ja, vi vil rigtig gerne have haft en sejr. Tak skal du. Selv tak.